Halløj, og velkommen til kæmpe fed sæson, simpelthen. Altså, jeg er så hype på det her, fordi nu har jeg spillet en del i dag, rigtig, rigtig mange timer, og det har været mega grineren. Så mange nye ting og gamle ting, der er tilbage, og ja, altså, jeg synes bare, det er virkelig, virkelig fedt. Det her, det bliver nok en rigtig, rigtig, rigtig lang video, og der bliver nok også klippet rigtig, rigtig meget i det, fordi vi spillede så virkelig længe. Men sådan er det altså. Jeg vil gerne have det hele med, så meget jeg nu kunne, så man skal så ikke blive en time lang, så... Ja, nu skal jeg ikke snakke mere, fordi det skal komme til at tage for lang tid. Lige hurtigt, like videoen og abonner gerne, hvis I ikke har gjort det. Og så man skal bruge min kode i iShop, hvis I ikke har gjort det heller. Eller hvis jeg har lyst til det selvfølgelig. Og der er kæmpe reklame for mig selv der. Der kommer nok nogle superhelte skins i løbet af sæsonen, hvis det er noget for jer. Nå, ikke med snak. Lad os komme i gang. Man kan ændre sig til det skin, man eliminerer, når man får hendes emote der. Hvad sagde den? Så du kan måske brille en Renegade Waiter. Men det ser vist bare lige midlertidigt. Jeg ved ikke, hvor lang tid den holder. Jeg har Links pickaxe på, for der er sådan lidt strøm i. Passer til Thor. Ja, det kan godt blive større. Åh nej, du har ikke taget den der store hammer der, vel? Selvfølgelig har jeg den store hammer. Åh nej. Jeg har læst lidt. Jeg har også læst en lille smule. Jeg har læst... Ja. Altså, attack er væk. Ja, væk med den. Og så skulle pump og combat være tilbage. Og nogle andre våben. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Den der tag SMG skulle være tilbage. Bouncers skulle være tilbage. Holy shit, en lobby kø. Ja. Og man kan flyve. Det er noget, jeg så ikke vandt i. Nej, det er noget. Det er jeg, undskyld. Wait, what? Skal vi krat i mig ud flyve? Ej, please. Er de blevet addet, eller hvad? Ingen idé. Hvad fanden er det, der sker dernede? På selve... Det er dagen, hvor jeg ikke lander på en af dem. Men prøv at se det der lander på... Kan du se den anden lige foran os? 185. Ja. Men de bliver bare luft, eller hvad? Det kan godt være. Prøv at se der. Hvad sagde den, det er nogle store mænd? Ja, det er der døde robotter eller sådan noget. To nye steder. Ja. Der er fisk. Wait, og det er også på mappet, de der fly der. Kæft, man skal fiske. Bagen, hvor jeg ikke tager den og lander en busk. Åh, nej. Kunne hjælpe mig. Og jeg kommer. Bare lige, jeg fik et våben. Den, øj, den. Ja, det bliver så joinket. Det er yes, selv tak. Der er muligvis to, der lander hen ved den røde lader, det han har pushet os. Der har jeg set, man kan noget. Ja, ja, ja. Okay, vent. Lad mig hack dig. Hack? Jeg lader os hack. Prøv at hack den. Jeg hacker. Så er de sgu på vores hold, kønne. Det er teamings. Ja. Jeg har ikke mange skud tilbage. Hvor er han der? Nakker lige ham, at jeg ikke kan sige med hende. Nej. Jeg skal hack den. Men det har jeg gjort med en anden. Vi skal alle sammen på vores hold. Okay, den skader 72 i hovedet, den her. What the fuck? Hvad er det her? Ja. Det er et mythic våben, det her. Hvad er det for noget? Har du fået? Silver surfing. Wait, what the fuck? What? Hvor har du fået med sig bomber? Det er for sådan en drone? Anyway, hvorfor jeg... Er det for min drone? Nej, du får en anden drone. Okay, der er cooldown på. Jeg kan bruge den igen om 17 sekunder. Jeg har fået så meget... Hvordan har jeg fået så meget skjold? Hvad kan Mark, når man sidder i busken nu? Ja, det er faktisk dejligt. Ja, han får han nok. Hvad våben du har? Det er sådan en Stark rifle ting, som de har droppet, da jeg nakkede den af dem. Peak mate. Nej, hvad hedder det? Chestborn race, de er ikke 100% mere. Nej, det er simpelthen løgn. Ja, det er faktisk noget af det mest nederen, de nogensinde har fjernet. Det var så dejligt. Nå, jamen, det er fedt, at vi skal til at spille lort som kister. Jeg har et skud i den her. Bam. Den er ikke mat på det der. Han er cracked. Han er du. Bandit's gone, du. Hallo. Kom her. Er det fordi det er din mate ham der, eller hvad? Er det ham, du hackede? Det kan godt være, det er min kammerat. For jeg vil danse med ham. Ej, det gider han ikke. Nå, Saki. Ja, prøv at se her, hvad jeg har her. Og klar? Whee! Ja, det var det. Silver surfer board. 48,2 cm. Ja, den tror jeg nok ikke, du kan stå. Har de... What? Det er min! Du skal lade være med at stjæle alle mine ting! Lille bitch. Jamen, du ville også prøve den her, skal du ikke? Nå. Hvad? Den er 60 cm. Hvad gav den? Jeg har night vision. Eller wait, jeg what? Har wait, de er tæt på. Uff! Nej, de dakkede vores ven! Ej, det er simpelthen løgn. Nej. Han er hurtig, ham der. Kæft, den skyder langsom, den er. Hvad for en af dem? Nå, man kan skyde på to og gennem noget. Man kan ikke sigte eller ikke sigte. Kan man det? Nå, smart. Solpanel eller sådan noget. Der er folk her. Hvor? Lige ved sådan noget.
Åh, oh, fuck, jeg holdt med bagfra. Fucking ja, hell. Det er ham der. Han er her, så hedder Chelsea. Havde han noget spændt? Han har noget lys i hvert fald. Han har to af dem der. Jamen, han havde den der kugle. Han har to af dem. Jeg tager kuglen. Hvorfor har han lånet rundt med to af dem? Wait. Spændende. Fanger jeg lige nogle plopper. Den er allerede gået i stykker. Jeg har fanget noget helt andet her, jeg ikke aner hvad. Der er ikke noget, der giver mig liv af det her. Ja, ja, er du ude så. Nej, det er ikke. Kom du ind? Ja, jeg kommer lige præcis ind. Ja, min ring, den... Ja, den virker ikke. Det er lidt træls. Okay, så den her, jeg har her, der får man ligesom sådan en baller på. Men den var kun i 30 sekunder, eller 200 liv eller sådan noget. Altså sådan... Du har 2 lige nede foran os. Det er jeg lige killet. Det er fint. Ja, okay. Ja, den virker ikke, den her. Den smider jeg ikke, så. Og den ene er crack. Den ene nok. Lige over os. Ja. Hit it, bitch. Det er sådan. Det er noget, du bare løber. Bag os. Hello. Den dør i zonen også. Den er nok blevet. Jeg bruger den bold der. Okay. Okay, jeg er inden. Tror han døde. Han døde. Det er smadret busken. Fuck. Oh, død. Det er sådan en sort boks eller en eller anden ting. Jeg henter den. Okay, der sidder en derovre. Go. Trap. Oh, hvor meget game damage der gør jeg til den. Dansk. Det står der ikke, men det har jeg. Noget delay og sådan noget reload time og sådan noget. Ah. Oh, jeg kan lige lade være med det der. Hvad laver du? Ja, prøv at se. Jeg skyder på dem. Den har simpelthen uendelig uses, den her. Det virker som, den skal recharge. Okay, det her, det virker broken. Nå, det synes du. Altså, den skal simpelthen ikke reload. Så kommer vi lige kommer det an på, hvad den skader, så nu er. Den kan man ikke smadre den med. Hvis den bare kan stå og smadre bed, så er det også ikke den. Det er selvfølgelig rigtigt. Nå, 1 HV. Jeg kan godt være spild for dig. Ja, ja, det er fint. Kan du komme ned? Det kan jeg godt. Kom 9. Nice. Er død. Så er der en tilbage. Ikke mening. Min firetrap, den var ikke en succes. Man kan sætte den på ramper. Det er ikke match. 35. Ja. 35, du. Holy shit, okay. Den er også i lilla. Han er også sådan en silver surf ting. Han er sådan i lilla. Ups. Kæmpe fest. Victor Umbrella, det må vi da have fået. Åh, ja. Ud og give os den. Du. Okay. Det virker voldsomt, Kønne. Der er så mange idéer til challenges og sådan noget. Ja, yeah, ja. Men nej, hvor virker det der Mythic Womers Broken? Og var det Mythic? Du sidder og forklarer mig, hvorfor du ville løbe 5 og jeg løbe 4. Lige lidt bedre, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg synes, jeg har fisket det for mig. Var det ikke XP for? Det kan være, at jeg rear til dig. Det kan være, at det gav 1000 millioner XP. Det er meget XP, men... Nå, det er rigtigt. Det var dårligt. Jeg har fået ikke minuspenge for at lande på en drone, og det er forhold til dem. 60 cm. 1 meters fisk, det skulle alligevel også... Det er ikke dårligt. Får du 60 cm til en meter? 0,6 meter fisk, det er sgu ikke dårligt, det er det sgu ikke. Ej, kunne jeg jo lige næsten... Det klipper vi videre. Nej, det kan vi ikke. Det er klik. Nu er det både dig og Bimse, der ikke kan regne. Det er skide godt. Det er også det er heller ikke rigtigt. Jo, det er 59 cm den længste, jeg fangede. Åh, okay. Ligesom den her paraply, den ikke rigtig drejer rundt. Hvad er det for noget? Dagen, hvor jeg ikke lander på den her og har puner ham her. Kom igen. Dagen, jeg ikke lander på en scope, det er, fordi... Why not? Du kan godt lade være med at åbne den kiste der. Ej, det er løgn, han kommer ind i den der. Hvem er der skyld? Der er henspun her også. Oh fuck, det er det også. Og de har, er det en LMG, de har? Ja, det er det sgu da. Der er måske ikke død. Jeg er ikke død. Hvis domain er simpelthen her, hvor vi lander. Ja. Yeah. Der er vildt. Hvor fanden er de ikke forfanden? Det er... Nå, det er... Oh. Jeg har lidt af matchen, altså. De fik træet, så de har noget træ. Knocket den ene. Nice. Skyd dem! Var det det værd at lande på den lame, hva? Du. Jeg fik jo, de begge to gør det. Så kom. Så sæt dig ind. Okay, han laser. Det er ikke smart at gå ud og blive laseret af. Da jeg går ud, men han laser ham bare lige ved. Så. Bidip. Apoon. Åh, det kunne... Hvis jeg går ind. Det skal ikke være en del af. Nej. Vi har fundet op. Ja. Ja. Se, bouncer han op.
Why are you running? Og den der? Wait, er det din mate, din mate med? Er de kommet? Ja, ja, ja. Åh, hvor den fat. Okay, de er hurtigt ind til syd. Okay, der er ikke nogen indikator til, hvor man kaster den hen, men... Smæk, du. Ja, okay. Voldsomt. Jeg har en spicy fisk. Hvad ser du sød, den sød? Det er nok den, der får ind til det hurtigt, tror jeg. Ja, det er den. Ja, det er den. Damer, det er den, du har med i. Nu er der lige en del af den. Han har ham for skjold. Han har ham hvid. Hvor er ham? Okay, dommer. Okay, den er mærkelig skyde med den der. Ah, jeg får en sniper, og han får en ære. Jeg får en ære. Jeg rammer ikke. Jeg får ikke shotgun. Jeg får ikke våben. Der er to. Der er du. Oh. Kan man egentlig smadre ham? Nej. Det kunne være lidt fedt, hvis man kunne komme her og få 1000 metal. Jeg smadrer robotter. Whee! Okay, det fik man en punchcard ved. Ved at bruge den der hoppe ting. Hvad satan, den er kranning, du har stjålet, du. What? Og det er ikke fedt. Ej, så skal vi sgu have fandme noget forsikring. Yeah. Er der noget af det her, det giver skjold? Reboot. Ja. Yeah. Okay, det er sådan, den splatter sådan ud. Det kan være, det fungerer ligesom shock splashes. Det var noget flip. Wait, what the fuck? Okay. Cracket den ene. Okay, den ene har 20 HP. Kom først på mappet, når de er landet. Og der er to derovre andre. Oh. Jeg har ikke fikset det der med, at man stopper op, når man sætter marker. Det er pissigterende. Combat. Er du good? Ja, ja, ja. Very nice. Okay, combat har kun 8 skud. Kom mig, Elver. Er der flere, der skal hackes? Der er en til, der skal hackes. Hvorfor kan jeg ikke se ham? Og derovre. Nå, nice. Han er lasert. Nice. Ah, den skader ikke sådan vanvittigt meget combat'en. Nice. Og en fire trap. Ej, den er ikke sådan vanvittig god. Det synes jeg sgu ikke. Hvor meget giver den her? 50. Man kan ligesom slå fisk. Det er sådan, var rammet. Okay, det søvn har det ikke godt. Nice. Ej, det... Den på den anden side. Okay. Ja, de skal ud i solen, skal de. Helvede, det er... Jeg ved ikke, hvad de laver. Jeg har virkelig det læge, når jeg skyder og bygger. Det er ikke fedt. Ej, det er slet ikke fedt. Altså, jeg ved ikke, hvor jeg er nu. Jeg er i... Hey, dit hus nu! Hej! Hej. Har du ikke lige meningen, at vi kommer på styr, men jeg ved ikke lige, hvor den førte hen, den teleporter op her. En mand løber foran mig, lyder som om han er også konfereret i vorene. Han er lyd. Lyd. Nice. Han er det. Very nice. Kom, bliver man igen. Ja, nok god idé. Guld combat. Jo. Tager du den der? Jeg har alle hans ting der. Jeg kan ikke... Jo, alle hans ting må ligge der. Jeg kan ikke se nogen. Jeg kan ikke... Og her, nej, wait. Her måske. Wait, der er keycard. Wait, what? Hvor fanden er der en vault henne? Nå, det er nede i hullet der, okay. Og den ligger her. Men nej, jeg... Ja. Hvordan får vi fat i dem? Ja. Jeg har pun måske. Det kan være. Ja, yeah, okay. Fuck, jeg er smart. Ja, det er big brain. Oh. LMG. To LMG'er. Oh, der er billedet af ham der Doom, men... Der er mange ting, egentlig. Ja, oh, han skar. Ja. Nej. Ja, han er død. Ja, du er hans boks. Get ting ind. Rang du match? Det... Jeg blev pushet 2. Der er også en her. Kommer op til dig. Oh, okay. Cracket mig. Ja. Skal det sådan bruge at ramme en med den fire trap der? Ja,
lige så meget. Det er også mærkeligt, at jeg står, hvad den gør damage. Altså, jeg rykkede mig ikke i trucken, fordi jeg tænkte, den går den ikke i stykker af. Ej, hedder holdet. Var det worth it med den fire trap så? Det var det i hvert fald ikke, men der er sikkert nogle tønder, jeg kan få her, så det er fint. Ja, ja, ja. Ej, det er ikke langt fra. Der er en værd. Hvorfor tog jeg forhold med til det? Ja. Ej, der er to. Fanden er det for nogle vaser? Hvad er en vasefabrik, det? Okay. Surfboard. Ja, det er, ja. Jeg kan ikke engang spotte den eller noget. Kan du bruge den? Det kan jeg prøve efter. Det var det samme skete med mig. Det går den bare i stykker. Okay. Du kan tage min shotgun edge. Det er nok. Jeg så et fiskehul lige før. Og der var det. Okay, jeg skal bare helt ind ved siden af det for at spawne ind. Okay. Kan jeg heller ikke bruge den her? Bytter igen. Ja. Helt din tur. Masse gud. Ja, tag en shockwave. Åh, mange tak. Oh my god, det er landet. Det er så dejligt, man kan marke igen i busk. Jeg ramte lige den 21. Åh. Oh. Okay, det var lige ikke helt frisk. Nej, ikke helt. Den laser, den der. Han besnipede ham der. Kan du komme til dig på? Jeg prøver. 6, 4, 2... Oh my god, det var ikke engang med rigtigt. Yeah. Jeg vælger ikke at kommentere på det, Bimse. Ser du, Bimse? Ser du? Men så skal du jo kigge på mig, jo. Jeg er på snart... Ser du det? Jeg stoppede op, for jeg skulle ind på, at Bimse han bækkede mig, og så den anden... Jeg fik en kæmpe chok. Fisk, vil jeg tænke, så fanger jeg bare nogle af de her skide fisk, og så bliver jeg snipet med sin fisk. Ja, det her står det minder med. Kan du huske dengang, man skulle aflevere 10 fisk til ham der Meowsicles? Hvor jeg havde fået 9, og så var der en eller anden, der kom efter mig, og så ragequit, altså give en team rumble og klare det. Ja. Good times. Andre lander her. Ja, du får heller ikke skændt. Nej, nå, kom. Oh my god! De pikker ikke sådan noget. Jamen, det er jo et par stykker. Og der er kæmpe pickaxe fight dernede. Bowle. Dagen var ikke bare stille alle kills i verden. Det kan du sagtens. Der er en lige der. Det er selvfølgelig lidt fremstillet ud gang i det her. Kan du selv... Hvor har han også været der? Hvem er alt? Snakker den ind. Her er du fra et andet hold. Hvor fuck, der var en der. Okay. Hej. Det er sgu Virgil. Hej Virgil. Jeg har det rigtigt. Jeg kan godt ikke skulle lade det holde alligevel. Når det er de her håndlanger. For fanden da. Kan man lige... Sådan der. Crack. Blue. Det tog vi. Getting in. Den er meget bum. Ja, også det, men den er vejen også dårlig. Hvad fanden sker der med vejen? Ja, tak. Det er sådan lige at... Så på TikTok? Ja, det er du lige at... Og hvad tager jeg ved? Ja. Det var slet ikke tæt på. Kan jeg... Jeg ved ikke, om jeg får lov til at få Bimse op her nu, hvor jeg er pusset. Chok, vi er du. Åh, oh, det var ikke min. Undskyld. Det var my bad, det kan jeg godt se. Det mener jeg simpelthen. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Jeg tænkte, jeg ville kaste den til dig, så du kunne tage den selv. Kan man noget? Nej. En crack. Nok. Sidste er low. Han har en bold. Han er... Han... Hej. Hvem sagde han? Skulle bare ind. Det skulle han da. De sidder og racer hernede. Jeg ved ikke, langt den er op, den der. Den ramte en 60. Han cracked. Ja, han også flog ham her. Han nok. Han er cracked ham på dig. Jeg kan ikke sætte traps nogen steder. Han kan sætte sig derop, what?
Der ligger en knocked her. Han har 1 HP. Hvorfor er det ham, jeg knockede ham der? Ah, men han har 1 HP. Oh my god, Vanille. Big chest. 0 kister, det er ude der. Og var en guld charge. Så jeg smider jeg combat. Der er en combat her, hvis det er noget. Og en, der er også en lille charge der. Oh, kæmpe dips. Det er jo bare shotgun bygningen det her. Jeg kan bare lave den om til en big one. Lige præcis. Det kan man også. LOL. Wow. Hvordan? Jeg bare har min i din flytrap. Chili? Ja. Åh, kæft en tricksbane. Og nu er det lidt poppen. Han ligger lige. Jeg tænker, han er en gamer. Han er død. 220. Det er lækkert, når man ikke har smadret liv. Prøv Er der en eller to? Jeg ser kun en. Jeg er begge to. Ja. Var det 50 skjold eller sådan noget, jeg mistede? Det er jo ingenting. Nej, det er ikke sikkert. Sådan der. Jeg skadede dem lidt der. Crackede dem. Okay. Jeg tror stadig ikke, han dør. Han er hernede. Ja. Han har ikke bygget væg på, at du kan... Ej, sikkens. Okay, jeg brugte den lige der. Så vend lige det. Okay. Er du klar? Jeg ved ikke engang, om han har flere mats. Ja, ja. Han planter nu. Nej! Oh my god, der er noget af den hvide healing. Okay, men nu har han one hit. Er det bare pickaxe'er, og så håber på, at han ikke har armor spektro? Nej. 10 sekunder kører det. Okay. Nej, jeg nåede lige ved sikkert kasten. Vi nakker ham bare lige. Bare lige, så Bims ikke kan få en glider. Ja, også det. Selvom det var ham, der ville hoppe på hovedet ind i hovedet på kaninen. Men. Ja. Kender folk rigtig godt. Der er mange mennesker. Åh, lad os lige pikke folk på lame ind. Okay. Hvor kæft der er mange. Jeg fik alle massen. Nice. Skal du lige boxe folk så? Bounce-tinger. Drenge. I vil slet ikke tro det. Hvad har du fundet? Hvad er sådan en lame mere dobbelt? Jeg skal lige search den. Det er nok et punch card. Jeg har to bouncers, nok. Hvis der vil køre hurtigt ind. Nader. En mere snipe. Det er spamme. Fuck. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Wait. Hvorfor? Har du investigatet noget, Bimse? Jo. Jeg fik lige et eller andet. Jeg har ikke gjort noget. Wait. Jeg fik også to der. Eller en. Jeg forstår ikke, hvad det er, der gør det. Der er klormax. Jeg så det ikke den første, jeg fandt. Nej, men du er da blind som en dør. Det er da heldig, at jeg spillede det op, der er det for dig. Det er da rigtigt. Hvorhen er de henne? Ja, det skal jeg da nok lige fortælle dig lige snart, da jeg får den. Og jeg kan finde ud af, at jeg er i nærheden. Men jeg fik den lige her. Jeg stod her og fik den. Nede på den sten der, der var altså rimelig... De er da her for helvede, der kunne... Det var overhovedet ikke der, du stod. Du stod det lige var det her der. Den her. Det var det der ikke, for det... jeg skulle hele vejen her hen til den stolpe. Jamen, det var der, den registrerede jo. Det var der, jeg stod dernede. Hvorhen? Ej, og der! Okay, hvilken sten? Firefly er allerede nu. Jeg plejer da kun at være med. Sådan, det er 3-3. Så skal det sidste døde i stormen. Nej, for helvede. Tror jeg, vi havde 3. Ah. Det er trist. Han er knocked. Så tror jeg nok lige, han tog den fight op. Ellers så gjorde han ikke, fordi han bare har bolt. Det kan også godt være. Åh, forkert vej. Nok en. Jeg har trappet. Gun der knocked, men godt trap. Jeg sidder på dem ikke i den nu. Fly. Det var vores box.
Okay. Ja, den ene brænder. Ah, han nåede smadret trappen. Fuck. Jeg ved ikke, hader man ikke kan gå ind i husene, altså. Ja, det er... Okay. Fedt. Jamen, der er en med godt... Okay. Og så kan du ramme mig nu! Der er sådan nogle mærkelige... Er det ro... Næh, hvad fanden er det her for noget? Det ligner sådan nogle... For traileren ligner det sådan nogle teleporter eller sådan noget. Jeg skulle besøge det med Thor, åbenbart. Men... der sker ikke rigtig noget her. En drift hop flopper. Hop flopper. Ja, det var den, jeg havde. Så er du på månen. Ah, hoprock effekten. Ah. Og det er forfærdeligt at svømme med. Det skider vildt på dig, Bimse. En meter kommer op. Jeg shaker lige her. Jeg har ramt, han er et HP. Shaker. Han er lige ud, det gad han sgu ikke. Han er ramt ud igen. Hvad bliver du ved med at tage den boomfighter? Jamen, jeg forstår heller ikke helt. Jeg er en ramt 90, korrekt her. Hvor det er Superman. Han sidder lige herinde. Han blev... jeg tror ikke, han er fint. Han blev... harpunet. Han blev sgu screwed. Og skal jeg lige opgradere den til en lilla? Kan man det? Det er det, jeg lige tjekke efter. Jeg ved ikke, om man kan. Det kan du ikke, peace. Oh my god, okay, han smadrer. Han er meget low. Han har en flametrapper inde, men han er low. Nice. Oh, I am burning! Der er en bold! Ja, måske. Oh, wow. Hun kommer spart. Hun kan... hun... okay. Hun hopper bare i hovedet på mig og begynder at pickaxe mig. What the fuck? Sådan er det. Skal det ikke have lov til at leve? Nej. Oh my god, han er stadig stormet og så gået ind fucking god. Nej, det var ellers godt reddet det der Vimsen. Og kæft combat er lort, den skader bare ingenting. Nope. Men det er vel en del af charmen. Så vandt de fucking fortjent. Nej, hvor er det fortjent? De vandt game for det der. Oh my. Fedt. Bimse skulle også med til festen. Jamen, jeg havde ikke nogen bil. Velkommen til. Sikke en fest. Vi har haft nu i nat. Oh yeah, oh yeah, oh. En af jer lige prøvede at flyve. Jeg vil lige se, man kan bruge de der handsker fra en helikopter, når man ikke kan bruge den anden. Sådan der. Det kan man godt. Så du kan være i stand, men jeg kan ikke? Ja. Det der, det er bare det mest OP'er. Ej, han er nok. Der ligger en big pump. Den anden slår det ud. Ja, han er lige her ved det vindue her. LMG power! Jeg kan godt lide, at han er død, du bare fortsætter. Jeg har 1000 skud. Ja. Det skal da bruges. Det skal de da. De er inde i det der, den der bygning. Ja, de prøver mig lige i den. Ja, jeg har dem i år. Jeg er flinken. Jeg har dem her med den der specielle ting. Ram den i en. Så kan den et eller andet, altså. Det er ikke meget, men den kan noget. Oi. Very nice. Det skal fejre. Har vi fedt? Ej, prøv lige at boogie bomb. Vinder I? Ja. Jeg skal godt lide den her lobby, her man kan flyve lidt rundt. Ja. Skal lige se den der glider. Okay. Voldsomt. Holy fuck, man føler sig super lagt. Ja. Det er faktisk ret nice. Det er lidt ærgerligt, at I sådan bare til det her skin, men det giver god mening. I skulle dele i dig. Du bygger ikke. Nej. Ja, det er jo lige dig, det der. Er det kommet tilbage, simpelthen? Ja. Er det Porterport? Åh, ja. Hvad skal jeg ind i middag? Så kaster du lidt i porten. Nej, okay. Nej, det lover jeg ikke. Jo. Reboot er klar. Nej! Ej! Den brugte den der samtidig med, at jeg ville til at, til at bruge mandage. Wow, okay, så prøv at være... Okay. I see how it is.
Er der nogen af der har boogie bombs? Ja. Vi sniger med op, så boogie bomber vi, så editer vi dem ud, så dør de forløbet. Ja. Yeah. Det er ret emme smart. Lige indtil, at der er nogen, der skyder det ned inden, og så de er en bil, og vi... Ja, ja, vi har crash pads. Han er... Nej, sammen med en arm 48 skjold. Var det den bil, der var fra Skybasen? Nej, det tror jeg ikke. Nej, den er også lidt kortet nu. Og den går ned der. Det var ikke længe, de gad at komme ind. Åh, der er en tilbage. Oh my god, den ramte lige den der. Han har ramt. Fik ham her. Fik ham i bilen. Det er jo... Okay. Jeg har ikke nogen mat. Rammer. Ham tæt på er død, ikke? Han gik ned og med. Nej. Tror jeg ramte ham med budbombe om. Han er bedre. Ja, nok. Jeg vil lige snipe måske, tror jeg. Jeg ved ikke lige. Ja, de spiflede de andre. Jeg har fundet mig okay. Fragget en. Rød hætte. Okay, der sidder en helt oppe. Okay. Det er sådan nogle gode shotguns. Okay. Altså, det er nogle gode shotguns, du fik lavet, synes jeg. Ja, det vil jeg også sige. Golden Pump er back, du. Ah, og den gør afs. Så vi skal ud og fiske. Ja. Ud og fiske, hvor skal vi fiske henne? Ja, det er til sløbe, så. Wait. Det er måske ikke the way, det her. Nej. Der er jeg glad for, at jeg ikke lige kigge efter. For der var en big chest nedunder Offway Station med en big bomb i. Og på den her. 45 er det rekorden eller hvad? Lige for nu, ja. 45,5. Ja, hvis du går ind på mappet og så op til venstre. Oppe i toppen, der er sådan en fisketing. 45,8! Åh, for helvede da. Får jeg ikke en stat på, hvor stor den er? Den her, den er 50. Det er sådan en thermal fish. Med løgn, kønne. 60,2 faktisk. Nu står du helt af det, jo. Helvede flopper, du er jo til grin. Så prøv også lige den her, spise den thermal, der ikke prøvet. Kæft, det er så mærkeligt. Der må jeg ikke komme med. Nej. Jeg giver ikke noget forspring til konkurrenterne her. For jeg lige skulle blot have sagt. Nu er jeg noget kæmpe op, det er en kæmpe... Det er en 7,4! Nej, okay, det er måske meget. 67,6, du. Okay. Åh, 87,7! For helvede da! En hopflopper! Ja, de er altså ret lange, de hopfloppers, de er. Ja. Okay. Den bliver sgu svært at slå, tror jeg. Ja, det er godt nok. Hvad er han? Hov. Hvad er ikke dårligt. Helt med HP et år. Jeg gør ikke død. Det var ikke dumt. Nej. Væk rundt om. Der er ikke match. Jeg synes, det var et ihærdigt forsøg. Og træls tidspunkt, de giver nogen match på. Ja, de er døde alle sammen. Måske. 87. Ej, det kan ikke, vi godt slå bil lige skud med. Ja, lige til sidste. 87,7. Chancen er der for, at den bliver en meter lang. Ja, der er den drift, der flopper der. Men det var ikke sådan, du fangede. Jo, det var. Var det det? Der er fiskestanger, fiskestanger skide godt. Fiskestænger til alle. Tager en lastbil igen. Det finder mig. Vi har lige taget den her fiskehul. Fucking bitch. Han er da en svin. Men det er han da. Han er ikke med konkurrencen jo. Altså jeg er lidt som jeg har sidste pladsen, klart. Men det er fint med mig. Det er også bare, det handler om at være med jo. Så. Det gør det. Ja. 77, altså. Hvad helvede? Jeg er overbevist om, jeg ikke når ind nu. Så der har jeg hejen. Ja, yeah, East Quans, en... Ja. En blå flopper. Han død. Okay, han har intet liv. Fint med mig. Han. Hvorfor kan jeg se et supply drop på maven, når der ikke er supply drop? Er den her noget? Det er da hægt, der er en bandage godt dog. Jeg tror ikke, jeg kan lide varme der nu. Hva? Det er en superhelte, tænk længe. Tak. Det røg du lidt.
Det var ikke sådan det skulle gå. Hvorfor kan jeg ikke hamle op? Der er ingen match. Det var Jeg har ret 100 dog. Dang it. Det var ikke lige, det var ikke lige, jeg havde planlagt. Det var ikke det, du havde planlagt, at begge du skulle dø af det. Ej, det var lidt noget andet, jeg havde tanker det. Det var ærligt omkring. Jeg tror, det er en GG og kæmpe GG til Isco Gaming med 87 centimeter. Jo, tak. Du kunne godt fange. Ja.